Hej så, det er fredag. Jeg har lige haft en super spændende opgave at tale med en erhvervsleder, som søgte, hvordan kan man motivere sin organisation bedre. Mange gør det godt, men alle undersøgelser har igennem flere år vist, at anerkendelse og at være værdsat, det er de to vigtigste faktorer for at skabe motivation for, at folk skal gå på arbejde. Og det gælder dybest set også i privatlivet. Så hvorfor gør vi det så ikke bedre? Men vi gør det, vi tror er det rigtige. Men der er også skabt en ny kultur med MeToo, og vi er bange for at kommunikere forkert, og derfor holder vi nogle gange vores anerkendelse og værdisættelse af vores medarbejdere tilbage. Så det er den ene opgave. Den anden opgave, det er, at mange ledere, de er ikke stærke socialt eller følelsesmæssig intelligens, og det er en af de store faktorer for, at det kan lade sig gøre. Kan man gøre noget ved det? Ja, det kan man faktisk, og det har jeg givet nogle opgaver til den pågældende i dag, og kunne godt se, at der skulle gøres noget. Så fokuser på det, vi har indflydelse på. Lige nu, når jeg står og laver det her, så begynder det at regne. Det kan jeg ikke lave om på. Er det ærgerligt? Måske. Og ja. På den anden side set, når jeg kommer hjem i tørvejr, så har det jo rart, og så har jeg fået lidt frisk luft og lidt friske regndråber. Så husk, anerkendelse og være værdsat. Det er de to største faktorer for at motivere folk til at være sammen med dig, til at være på din arbejdsplads, og så det som leder. Skriv, ring, kontakt mig. Jeg har nogle værktøjer til det. Som han sagde til mig, Claus, du er altid så positiv. Ja, se det i forhold til, at jeg er altid konstruktivt positiv. Hvad kan vi få ud af det her? Og hvordan gør vi det? Og hvad værktøjer kan der bruges? Så at være positiv hele tiden, det duer heller ikke. Men konstruktiv, positiv, det duer. Og det kan vi alle sammen lære. For nogle er lidt sværere end andre. Men det sagt, rigtig god fredag. Pas godt på jer selv. Og håber, I får en fantastisk weekend.